Nu. Hej alle sammen, virkelig velkommen til den her video. Jeg kom til Thailand, og jeg har måske glemt lidt film, men pyt med det. Min far og min lillebror går dernede, men det er lige. Det er min mor, der er kameramand, så prøv lige at skrive, om hun er meget god. For så kan det godt være, at hun skulle være en rigtig kameramand. Men vi skal ud og få noget mad derude i byen. Et sted, som jeg ikke ved, hvor er. Et eller andet mexicansk. Altså, skal vi hen og få vasket noget tøj. Derhen er den der blomst, eller sådan en bus med blomster. Jeg synes, den er mega flot. Det er fordi, jeg har TikTok, så nogle gange ligner det lidt, at når jeg bruger et filter, så ligner det, at det er det filter, som jeg bruger, når jeg så laver det. Så når jeg er i gang med at lave en video, så bruger jeg det filter, og så ligner det den nøjagtig samme farve. Det er ret sjovt. Mor, hvad hedder den her, det her sted, vi er på? Krabi. Krabi Beyond. Ja, Krabi Beyond. Eller Beyond Krabi, tror jeg faktisk. Ja. Men stor anbefaling, det er faktisk rigtig lækkert. Toiletterne er meget bedre der, hvor vi var sidst. Og bruseren, den er også meget godt. Og ja, nu skal vi ud til byen, lige derude. Og vi bor sådan mega tæt på poolen og stranden. Men mig og min lillebror og min far, vi leger mest på poolen. Ikke så meget ved stranden, fordi vi kan ikke sådan rigtig lide stranden. Jeg er lidt bange for krabber, jeg er lidt bange for fisk. Jeg er lidt bange for alt det, der er i vandet. Og ja, så er det bare mega hyggeligt her. Og det er sådan, agtigt. Jeg var her for sådan 2 år siden, 2,5. Og der var jeg sammen med hele min familie. Det var mega lækkert. Men sådan, mor, hvor lang tid var vi der? 14 dage. 14 dage. Og det var sådan, der kunne vi godt have været en uge mere. Fordi det gik rigtig hurtigt. Altså sådan, det gik mega hurtigt. Det var sådan første dag, og så til slutningen af dagen. Det var sådan. Så siger du lige farvel nu. Farvel. Hej. Husk at abonnere og like. Vi ses. Det er rigtig nemt lækkert. Hej.